den bedste strategi til at vinde, eller ikke til at vinde, men til at få kills i sæson 9, det er simpelthen sidde nede i en kælder. To mand. Og så, ja. Ej, bare skyde. Det er faktisk rigtig grineren. I dag der spiller jeg med Nufi, og vi starter med sådan, at sidde og lege med at sidde i en kælder. Jeg ved ikke, hvad der er sådan helt fedt til at starte, men så gjorde vi sådan lidt en par gange. Og så legede vi også lidt med den nye rifle tingeling der. Den er faktisk mega god. Jeg kan rigtig godt lide den. Den blumen på den er virkelig mærkeligt. Men den er kæmpe laser, og den skyder virkelig hurtigt, og den reloader hurtigt. Og den kan skyde på lang afstand, fordi der er first shot, der kan se på. Så ja, den kan jeg faktisk meget godt lide. Lige nu der bruger jeg den over AR'en. Det må jeg indrømme. Jeg synes faktisk, den er meget god. Så den leger vi lidt med i dag. Så lige får jeg nogle clips af her. Inden I får de clips, så skal jeg lige sige nogle ting. For det første, kode Kønig i iPhone-shoppen. Den kender I vist allerede. Det andet, det er, at der er rent mange, der ser min video stadigvæk, som ikke er subscribet på kanalen. Hvis I sidder og ser her, så tryk lige subscribe, hvis I ser regelmæssigt. Og så må I også gerne like videoen. Og så er jeg begyndt at poste lidt mere ind på Instagram igen. Det er sådan lidt i periode, jeg gør det. Lige nu der er jeg lidt mere aktiv. Så hvis I har lyst til at følge mig derinde, så er linken nede i beskrivelsen. Men lad os komme til videoen. Jeg kan ikke høre lyd, hvor fanden han er. Simpelthen ikke høre lyd. Han kan ikke høre, hvor han er henne i forhold til mig. Han er ovenover mig. Okay. Oh, ingen lyd. Jeg har så ikke fundet noget skjold. Han nakker ind her. Det tror jeg også 100%, men de trænger til et eller andet for at få nøf, så altså, de følger det med. Og prøver at gøre noget ved det, kan man sige. Men fire raten skal skrues lidt ned. Det er nok mest det, der er OP. Det er det, der er voldsomt. Ja, det er jo, altså, fuck hvor meget den skader egentlig. Det er, ja. Jo, det er fire raten, der er voldsomt. Ja. Jeg bliver træt af dig. Hvordan er han ikke nok? Ja. Kommer, han er hvad første er ham der? Wow. Nej. Hej. Almost. Hvor lander vi hen? Nu har jeg valgt, og det er top. Så prøver vi at lande. Pleasant. Okay. Det var det ikke, jeg fik lov til at vælge. Jeg sagde, du fik lov til at vælge, Kønne, og du valgte ikke. Nej, to sekunder. Vælg nu. Er det i garagen eller noget? Okay. Han har bare stukket af, han er videre, så videre. Oh, he did. Han havde ikke video play. Okay. Hvad lavede han? Han havde et launchpad. Han var til at sætte, tror jeg. Jeg prøver lige at sniper ham med den her. 17. Ui. Oh, jeg sad. Er du Gucci? Ah, fuck dem. Okay. Åh, man kan ikke bygge der. Han er low. Han er død. Oh, shit. Oh, fuck. Det lyder sådan lidt som en paintball pistol. Åh, fuck. Åh, der er jeg så langt ned alligevel. Du havde shield, ikke? Jo. Hvordan? Ja, det lyder lidt. Jeg tror måske, det er der, de har. Tagget den 1.44. Ja, det. Ja, jeg tror faktisk, det er. Headshot den 1.44. Out. Og de ser de deroppe, okay. Åh! Oh. Ouch! Der er noget, jeg kommer op af. Den ene er helt low. Han der det var ikke ham, det der. Jamen, han har ikke så meget liv, så. Åh, oh, fuck, han kom under mig. Oh my god. De er begge to lige ved mig. Og de er samme skin, eller hvad? Nej, det er det ikke. Bare... Han er lige ned under mig. Han er ja, først, der ikke, tror jeg. Nej. Jeg er ikke først af hans medie. Nå, han sidder og heale. Prøv lige bare at kravle lidt væk frem, så han ikke kan finde mig. Ui. Hvor er du henne? Jeg er lige over dig. Oh, fuck. Han lader ikke mere skjold. Drumgun kan bare ikke ramme. Han skaldede mig. Jeg kan ikke se ham. Fuck. Okay, jeg tog det dig. Fuck. Hvorfor rammer den ikke noget? Nå, så må der være en, der er single. Ja, der er den nye. Den prøver jeg. Åh, det er kæmpe dumt. Den prøver vi. Jeg kører bare fuld kaboom. Ej, det er fint. Nu prøver lige den her. Hvorfor er der scope på det, hvis det ikke kan scope? Det er da irriterende. Ja. Det er faktisk rigtig latterligt. Det er også en heavy sniper, nogle af dem. Hvordan fanden er what? Okay. Fuck, den lyder bæst. Okay, han er vild, ham der. Åh, han dør. Ej, jeg bruger han. Nice. Jeg får lige noget at tænke over her.
Han løb ham der. En helt oppe. En nok. Han døde forlæs. Han hoppede bare. Han hoppede, og så lavede han bare den her i luften. Det lyder voldsomt, den her jo. Det lyder som sådan en sømpistol eller noget. Ja, det gør det, ja. Og jeg kan også se, altså, ja, blumen på den, den er kæmpe rip. En nok op på moderne. My City. Han kommer ned til mig. En mere nok op på moderne. Eller nej, han dør. Okay, hvor er det ikke headshot det der? What the fuck? En nok op på moderne igen. Var det ham? Nej, det var ikke ham. Ej, vent, hvad? Der var bare en, der åbnede. Jeg ventede bare på, at der var en, der åbnede døren. Ham som animation. Nå. No. Ham som jeg dræbte tidligere. Ventede bare på, at han åbnede døren. Så skød jeg ham i hovedet. Okay, så oh shit. Okay. Ouch. Det er helt lort ud, ja. Nu skal du lige, nu kønne den ud. Jeg har sniper på stykker. Ja, men jeg har sniper 3. Jeg er stadig en i huset siden af os. To mand. Er det dig, der kommer? Nope. Sætter mig ind i dør igen. Okay. Hej, jeg er kæmmer under trappen. Hold kæft, en strategi vi er i gang i nu. Det er godt. Kan man egentlig skyde ud igennem det? Okay, de kommer. Ja, jo. En low. En knocked. Han er low, tror jeg. Hold kæft, en strategi. Let's go. Let's go, champ. Lol, at det virker. Nå, det er fantastisk, der er. Ja, vil vi komme herind, så kan jeg vise dig rundt. Kønne. Okay, jeg kommer ind og kigger. Skide flot derinde. Det er faktisk... Ja, den... Ja, den er nem at sælge, tror jeg. Prøv at se her. Jeg skyder med den, ikke? Er du klar? Mm. Okay, det er jeg da fart på. Også animationen, det er sådan rigtig... Nej, vent, er det ude også? Nej, det er det ikke. Jo, det er. Det er den nu, ja. Nate, launch os! Nede i kælderen! Kom her! Get down! Jeg tager trappen. Of course. Well. Tyskerne kommer! Jo, det har de. Fucking hell. Fuck, de er mange, mand. What? De har shotguns. Ja, vi har en dør og en trappe. Det er rigtigt. Nej, vi begynder at spille, så kommer jeg bare ud. Okay. Calm down. Det er lidt et problem, hvis de begynder, altså hvis de ikke går ned. Jeg kommer ned ved trappen nu, tror jeg. En lå ved trappen. Kæmpe teamplay! Fuck, det er nemt det her. De hader os. Så meget. Hvor mange kills har du? Jeg har 4. Jeg har også 4, og på det her lort. Men det gør man virkelig, det er pisse irriterende. Nå, hov, der var pisse ikke nogen herinde. Kender du slet ikke det moderne, eller hvad? Jo, men ja, jeg skal ikke lige være lavet. Du kender ikke det moderne, som jeg kender det. Nej, det er rigtigt, det er rigtigt. Det er sgu ikke lækker. Nå, så skal vi vel mod zonen. Fuck, de har siddet og råbt og skrevet, fuck nogle wanker. Ja. Man ved det bare. Den bedste strategi. Man har selv gjort det. Ja. En god titel. Bedste strategi i sæson 9. Ja, hvor sidder Kevin. Ja, men det er min titel til min video, det er perfekt. Sådan en rigtig, rigtig sæson 1-taktik. Ja. Ja, man kan, om de ikke lige vil stå stille hernede, det kunne være lækkert. Buller bare lige hurtigt her. Nok den ene. Du skal huske at dække din væg til, mate. Stinks! Flere stinks. Det er sådan af mig fra. Ej, oh fuck. Han døde. Ja. Og det var dig, okay. Det finder nogle andre, der skyder. Oh shit. Okay. Oh! Hold ind. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt, at det... Ej, de ser ikke gode. Hvad er det her? Nå, han var skåret. Han har sniped mig. Ej, det er selvfølgelig lidt uheldigt. Fake red. Stress. Hvordan? Vi kan sgu i hver sin kælder nu, fordi... Alle kælder. Alle virker. En laser fuldstændig. Den mørke skin. Her er nok en. Jeg ved ikke, om du er ham. Du er ham. Okay. Tak.
Nej, han er jo på tanken. Ham den anden, han er det, jeg tror det er ham der blev rebootet. Okay. Så han burde ikke have noget. Han er low. Han død. Skød du ham lige gennem rampen? Nej. Dog ikke. What? Den her havenæs, den ser anderledes ud end den plejer. Okay, den kom ind der. Okay, mønstret fra bricken. Det var i den. You're yelling timber. Are you better move? Jeg kan ikke komme op her. You are not going in. Nej, ikke helt. Jeg tror, du kommer frem for mig. Hun er glidet ned. En low. En knocked. Han er stadig skjoldt. Fuck han. Hallo. Der er mange her. Jeg står inde her. Ah, det er noget lort. Kommer der andet hold, ja. Pas på, der er en trap her. Det er min trap. Hvorfor stod jeg? Ja, det er første sted der. Giver mening. Alt under kontrol, Luffy. Og så alligevel ikke, for der er flere her. Banana. 3, 2, 1. For the quest. Det er vildt. Ja, yeah, true. Jeg bare havde gået rundt med spawn protect. Ikke eksam. Jeg har et launchpad. Kan du komme? Nej, for. Fucking hell. Kom ind. I vil ikke trap med os. Okay, what? Jeg har set trappen, for. Stærk kønne. Skulle du måske have sat dig på den anden side af den? Shhh. Han er low. Det er jeg så også. Han er nok. Jeg kunne godt bruge nogle mats. Jeg kan ikke komme op. Har du ikke mats? Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja, kom herover. Det kan jeg ikke, kønne. Vi gør en vej til dig her. Værsgo. Sådan. Okay. Kom ind i hulen. Jeg bygger et lille. Ah, okay. Fanden var flabet det der. Ja, jeg kan ikke gøre det. Ja, jeg er lidt for helvede. Jeg tror hun spiller zonen på dig. Du er død. Ja, yeah, true. Ja. Hvad er hun af? Jeg tror hun vidste du var låst. Wow. Hvad har du fundet? Er hun ovenover os? Samme våben som... Ja, ned! Åh ja, lad os lige have... Ja, der er en kiste ind. Nej, det var der ikke. Åh, den var ovenover os. Don't die. Åh, no. Åh. Åh, det var der. Godt nok. Ja, den er faktisk med en til. Er det rigtigt? Ja. Den er perfekt. Clean up. Ja. Jeg kan lade skud den her. Ja, der er to, men der kommer en bagfra. Han er low. Ja. Der er en over i broken også. Der kommer et hold mere. Åh, helt low. Oh my god, det har jeg simpelthen ikke liv til mig. Nej. Welcome to the clutch. En mere. Ej, fisk. Gå ham med. Sådan der. Skal den er lang, den der. Hvordan fanden er vi i live? Nå. Ja, det giver ikke mening. Jo, det giver mening. Bester. Ja, yeah, it's true. Jeg ved ikke, om du gav mig shotgun skud, men jeg har fået. Jeg gav dig lidt, ja. Okay. Kælderkrigerne. Så ved du godt, at jeg er kælderkrigerne. Ja. Lav en klan. Jeg finder på catchy navn. Ja, men vi kan lige finde... Vi kan lave en klan. Lav en klan. Det har du nok godt. Du havde også set. Det er simpelthen uheldigt. Ikke gå igennem huset. Den er lige her. Du kan godt komme ind i huset igen her, sikkert. Sikkert. Hvad er det? Jeg går altid ind og lige... Altså, jeg kigger altid... Og så når man lige at se det, er det for sent. Ja, jeg kender det godt. Jeg ved ikke, hvor han er. Han er nede under. Han har 50 skjold, han har ikke mere skjold. Hallo, han er død. Okay. Det var da fint, han lavede chok-tok til mig. Så jeg er skjold. Og jeg råber, det er grønt, du kan have en elon. Jeg har den med.
Der lander Harry. Harry Potter. You're a wizard, Harry. Det går lidt ondt, det her drenge. Han ramte en. Knock en. Knock en mere. Okay. Jeg blev ramt i ryggen af en eller anden, men jeg fik ikke nogen... Jeg mistede ikke min busk. Nu er det vist min tur til at blive carried. Jeg mistede ikke min busk af det, jeg ved ikke lige hvordan. Kom du med? Det er nej. Kan jeg nå at få dig med? Det går ikke, nej, det. Nej, spil. Fuck. Hold da vær. Skønne, det er kældertid. Det er faktisk rigtigt. Det er faktisk en kælder opportunity det her. Kan jeg lige være her? Så vær lige, jeg siger mig bare lige stille væk her, det skal jeg ikke tænke på, dreng. Kæmpe laser er en der, au. Det må gøre ondt. Han døde storm den sidste. Another one. Det lyder voldbæsten her, det er helt vildt. Der er ikke noget våben. Så kan det godt være, at kældertaktikken bliver lidt svær. Jeg har et våben. Okay, jeg prøver lige, om jeg kan finde et eller andet. Er det ikke en vending eller sådan noget? Nej, fuck, der er nogen over ved vending. Jamen, der er folk derovre. Okay, det vil du være. Det kommer en shotgun. Han er oppe, fuck. Det kan godt være, det ikke lige det bedste game for taktikken her. Det er det bedste game for okay. Tactics. Okay. Kønne, så gemmer du dig bare der. Så skal okay. Jeg nok komme ved din helt. Okay. You can be my hero, baby. Som noget kan være, så er det fandme en hero. Han er her nu. Han har set mig. Nu er vi. Han er en hero. Jeg har som tre gange med pickaxe. Kæft, den er dårlig. Det er godt, du lige kom som backup. Ellers har jeg ikke fået ham. Jeg ramte 44, men det var i hovedet. Det er min. Vildt. Oh my god. Bare skynd dig, dreng, han er low. Hvor er jeg henne? Hvor er backupen? Kønne, skal vi virkelig i deres hus? Vi er virkelig her ude. Det er nok her. Okay, Kønne på landshold. Eat. Der er en mere. Han er skjort. Han er low. Han død. Ej, den nye! Er der nogen, eller skyder du bare ud i luften igen? Der er folk her. Okay. Midt, den er midt, det her. Han er over. Fuck, hvordan fanden kommer der? Okay, han er over. Øj! Får han at blive hjemme? Nej, han skulle bare skyde på mig, og så... 3, 2, hurtigt, hurtigt! Jamen, jeg kunne ikke... Du lå ja. En sten! Jamen, det er... Ja, det er ikke bare dig, altså... Det bugger alt, man skal trykke E på, både når man skal samle ting op, og når man skal rest folk, og... Det er ikke altid, man kan. Duelis, måske. Uduelis? Ja, det er bare duelis. Ja, de er simpelthen uduelige. Åh, droppet væk. Åh, oh, shit. Hvad så? kan du ikke... Mader den kun halvdelen? Nej, jeg tror ikke. Jo, det gør den da. Okay, det vidste jeg ikke. Okay, lidt forlæmmes. Vi skal lige bruge et bål, så det er fint nok. Der er nogle glider her. Mod strømmen. Ja. Det er en nok. Nej, okay, det er en nok. Nice. Jeg er tæt på at være død. Han er lige herinde. Bare et drum gun. Der er en i hans bot. Jeg har været mattet. Han er meget skørt. Pas på. Jeg er færdig med at døde. Huish! Følg mig numsen. Jeg er faktisk allerede i gang, du. Ikke spørg om sådan noget. Det gør jeg bare bevidst. Jeg er bare lidt udkig. Jeg har et big shield, så kan jeg holde det. Kæft et fort, du får bygget her, hva'? Yep, det skal være lige midt. Du kan næsten lave din egen kælder.
det den nye i? Ui. Det er stadig dig, der flyver ind eller? Nej, den anden. Men der er stadig hans ven, han er stadig herovre. Han er oppe. Oh my god, jeg ramte den igen. Oh my god, det er forvirrende det her. Jeg kan ikke bygge her, de er det. Mate. Jeg tager til hans ven der. Jeg er herovre. Jeg har med. Jeg kan ikke bygge på en lidt dumme træ. Han konede mig. Hvor fanden er han? Jeg er sikker. Oh shit. Nok herovre. Let's go, Kenny, let's go. Pam, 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 pam. Kunne lade være mit. Oh, let's go. Det regner han ikke med. Det kæmpe laser. Ej, vi fik et win, uden de døde folddamage eller et eller andet til sidst. Ja. Piu, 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 piu.